lige sammen til. Lige få med. Ja, så lige få klemt ballerne sammen og få... Der er gjort rigtig galt på den her. Så straf det svin. Kom nu! Kom der! Ja, Grausum. 190, Stefan. 190. En den der. Kom nu, Stefan. Kom der! Ja, så vil spænde godt op i kroppen, så har den. Så har du sagtens løfte den. Ja! Kom så! En den der! Ja! Ja! Og pres det pis af helvede til. Kom der! Og presser du helt op. Pres! Kom nu, Stefan. Pres! Ja da! Ja! Ja! Ja, for helvede! Sådan! Ja! Ikke afsnitsblod. Jeg tror, det ligger der. Ja, den kom lidt fremad. Kom så, Stefan. Show the blood. Yeah, Grausum. Det var Max. Det var faktisk Max. Ja, det var det.